Jeg har måske fundet det mest perfekte kamera. Men hvordan? Jeg har over de sidste lille uges tid let ihærdigt efter et lille kamera, såsom for eksempel GoPro eller et andet kamera, som kan bruges til de her lidt mere action shots, eller for eksempel man kan mounte i en bil, som for eksempel mange af de her bilanmeldere de bruger. Hvor sådan et kamera her måske ikke er mega ideelt til alle de der situationer, hvor at du skal måske ind i de små hjørner, eller du skal montere det et sted, hvor det ikke må være for tungt. Så derfor er jeg faldet over den fedeste gadget, jeg længe har set. Det her, det er en DJI Osmo Pocket 3, og det er DJI's tredje generation af de her Osmo Pocket kamera. Er du YouTuber, livestream, TikToker, eller har du en virksomhed, hvor du laver content på sociale medier, så vil jeg mene, at det her kamera her, det er perfekt til dig. Det er meget, meget sjældent, at jeg oprigtigt har en ny gejst, en beundring, en varme indeni, fordi at der kommer ny teknologi. Fordi jeg synes, innovationen på det seneste, det er bare kedeligt. Men den her, den ændrer på det hele. Men det, der er lidt specielt ved den her, det er, at ikke nok med har den fået et bedre kamera, men den har også fået den her flipscreen her. Fordi på tidlige generationer, så var det bare sådan en lille skærm, der sad der, men den kan du simpelthen flippe nu, så du både kan optage til YouTube, og du kan optage til TikTok. Det her kamera her, vil jeg absolut mene, har næsten hele pakken. Den har den her 3-akses gimbal her, som gør, at billedet bliver mega stabilt. Meget mere stabilt, end hvad du nogensinde kommer til at se på et kamera, som du bare har håndholdt. Udover det, så er sensoren i det kamera også på størrelse med sensoren i et normalt vloggingkamera. Så som mit Sony ZV-1 her, som er et kamera, der koster 7.500. Det her, det koster kun 4.2. Jeg går ud fra, at du er ret nysgerrig på, hvorfor det er, jeg er så excited over den her. Så jeg tænker, at vi lige kører en gennemgang over de fedeste ting, jeg synes, der er ved det kamera her. For at komme tilbage til Sony-kameraet her, så er det her et Sony ZV-1-2. Det er det nyeste Sony-kamera, som er sådan specielt egnet til vlogging. Du får en lille vindhæt på, du får den her store flipscreen her, og så får du også et zoom, samt du får et lavt f-stop, der gør, at du kan lukke meget lys ind. Det her, det er et all-around godt kamera, men jeg har nærmest fortrudt, at jeg har købt det her til 7.500, nu hvor det her til 4.200 lige er udkommet. Man skulle ikke tro det, vel? Sensoren, der sidder herinde bagved, har samme størrelse på den her som på den her. De har nemlig begge to 1-tommer sensor, og så sidder du måske og tænker, hvad gør en større sensor, siden det er vigtigt? Det en større sensor i kamera kan gøre, det er, at det kan lukke mere lys ind. Det vil sige, at du har mindre brug for ekstra lys i loftet, ekstra belysning ved siden af, eller bare generelt kan skyde bedre skud, når der er mørkt. Det kan være, du står på en natklub. Det kan være, du er ude og løbe om aftenen. Det kan være, du er på ferie, og du gerne vil have et fedt nightshot. Jamen, jo større sensor, jo bedre. Og 1-tommer sensor er rigtig, rigtig, rigtig fint i forhold til, hvor kompakt det her er. Hvis det er, man skulle vælge mellem de to kameraer her, jamen hvad er ups and downs så? Jeg vil mene, på det kamera her, så er det lidt mere egnet til at vlogge med. Du kan gå rundt med det lidt nemmere i hånden, hvor du også har en større skærm, så du kan se, hvor du er henne. Men problemet med det kamera her, det er, udover den store flipskærm, så har du selvfølgelig også mulighed for at så tilføje en ekstern mikrofon. Det har du ikke helt på samme måde med den her, men det kommer jeg lidt til senere. Men hvorfor vil jeg vælge den her frem for den her? Den store forskel, det er, at det her, det har stabilisering, men det er sådan noget digital stabilisering, der gør det så helt wobbly ud. Det her er nok det bedste stabilisering, jeg længe har set i så lille en formfaktor, hvilket er super cool. Hvis der er, man vlogger med det kamera her og Sony-kameraet, så kan man se en kæmpe, kæmpe forskel på, hvor meget det ryster. Og det er måske lidt en præference i forhold til, hvilken stil man gerne vil ramme. Men jeg vil sige, at jeg var ude at rejse, og jeg var blandt andet i Berlin, hvor jeg godt gad have en masse fede skud af byen. Det her, det var rigtig fedt, fordi det kunne zoome, så man kunne komme helt tæt på bygninger. Men på den anden side, så rystede det rigtig meget, så det kamera her vil bare lave nogle langt federe cinematiske shots. Så skal du være en mini Rasmus Brohave, så det her, det er setupet. Noget andet er også, og det er måske lidt en smagssag, det er, at jeg synes, at mikrofonen i den her DJI her er absurd god i forhold til den indbyggede mikrofon. Og jeg synes, det er bedre end i Sony-kameraet her. Det er nok lidt en vurdering til, hvad man synes, der er bedst, men you'd be the judge. Alright, jeg går ned på havnen lige nu med mit DJI Osmo Pocket 3 og mit Sony ZV-1 her. Og der er ikke nogen eksterne mikrofoner på. Det er den indbyggede mikrofon i Sony-kameraet og den indbyggede mikrofon i DJI-kameraet. Der er en lille vindhætte på oven på Sony-kameraet, men det er sådan set også det. Sådan er lyder mikrofonerne, og hvis man lige skal tjekke stabiliseringen engang, jamen så går jeg bare håndholdt med dem med cirka en armslængde. Så det ser nok lidt mere stabilt ud på DJI'en, skulle man håbe. Og hvis vi nu prøver at lave et skud, hvor jeg løber, så kan man også lige se, hvor stabilt det er. Det der så er med den her, det er, at hvis du nu giver 1000 kroner ekstra, så kan du gå fra den her alene til en Creator Bundle, som jeg vil anbefale alle at købe. Jeg har selv købt det kamera her, hvor jeg har refunderet det, og så købt Creator Bundle i stedet for. Og det er fordi, det er så nyt, så de havde Creator Bundle, dengang jeg købte det. Så jeg vil anbefale at købe Creator Bundle. Det man nemlig får, det er, at du får det her batterigrip her, der gør, at den har extended batterilevetid, samt at du lige får sådan en hot shoe mount her i bunden. Du får også et lille filter her op til kameraet, og udover det, som nok er det vigtigste,
det er, du får den her bad boy her med. Det her, det er en DJI Mic 2, og jeg er helt vild med de her DJI mics her. Den her, den er ikke udkommet officielt, så hvis den eneste måde, du kan få det på lige nu, det er i en kombopakke med den her. Jeg har normalt sådan nogle her, hvor jeg har to samt en lille modtager, man kan smide i en iPhone, i et kamera, eller hvad end du nu skulle filme. Og jeg har faktisk brugt den her mikrofon her til utallige ting, fordi den bare er så nem at sætte op. Du kan smide den på de der pinde der, som alle på TikTok løber rundt med og interviewer folk med, og så kan du optage det direkte på din telefon, eller med den her. Der kan du slå den direkte til din DJI, så du slet ikke skal bruge en modtager, samt den 32-bit float recording. Det lyder meget nørdet, men det der er med det, det er, at det er sygt fedt til professionel. Fordi det gør, at hvis nu lyden overstyrer helt vildt på det klip her, så kan jeg ind i post-production, så kan jeg gå ind og finde lydfilerne her på, hvor det er i 32-bit, og det er, hvor den har fanget hele spektrummet, den har fanget alle detaljer, så der vil den ikke komme til at overstyre, hvis nu lyden er dårlig. På den måde kommer du aldrig til at stå i den situation, at du har noget video, som du ikke kan bruge, fordi lyden er for dårlig. Der bliver lavet en intern backup, og det er pissmart. Okay, så du har købt den her 5.200 kroners bundle, hvor du får kamera, du får et batterigrip, du får den her mikrofon her. Det er sådan set fedt nok. Men hvorfor er det, at den måske vil virke for dig derude, til dig, der laver YouTube, livestreaming, TikTok? Du har en virksomhed, hvor du laver content på. Eller du måske bare skal bruge den til at optage video op i skolen, eller du bare gerne vil have et fedt gadget til at filme, fordi du interesserer dig for video. Jeg kommer lige her med nogle grunde til, hvorfor jeg synes, det her kamera det er det fedeste i verden, og hvorfor det kommer til at virke sygt godt ind i mit arbejdsflow. Udover at du kan filme med den, så kan den faktisk også bruges som livestreaming-kamera. Du kan via din iPhone eller din Android-telefon tilslutte den til deres DJI Mimo-app, og så kan du simpelthen connecte den wireless til via Wi-Fi. Og på den måde, så kan du faktisk streame forbindelsen ud på enten YouTube, jeg tror også Facebook, og så kan man gøre det med RTMP. Det er sådan en slags streaming-protokol, der gør, at du kan streame fra den her til en server, og så kan din server fange signalet, og så kan OBS fange signalet fra serveren, og så smide videosignalet ind. Hvilket gør, at jeg tror, at jeg skulle streame for den her, og hvis nu forbindelsen skulle gå, så kører min stream stadig herhjemme. Det er pisse smart, jeg gør det samme på mine mobiltelefoner. Nu kan man bare gøre det med et lidt bedre kamera. Noget jeg også stusser over, som jeg synes var utroligt fedt, du kan bruge det her som webcam. På bagsiden er der USB-C, og hvis du slutter det her til din computer, så vil det bare fungere som webcam. Og det er takket være noget, der hedder UVC-protokol. Det er en slags Universal Video Codex, tror jeg det står for. Og det betyder, du kan slå det til en MacBook, du kan slå det til din streaming-PC. Jeg brugte det for eksempel på min stream her forleden, fordi jeg lige vil teste, hvor godt det var. Hold lige vent. Det er fucking løgn. Det koster kun 4.000. Altså right foot. Det virker faktisk fint, og det virker lidt som om, at frameraten den falder lidt. Men ellers, det er rigtig fedt, at man kan, og er du på farten, og du lige skal bruge et webcam til, når du laver et Zoom-møde. Det kan være, at du skal streame fra et hotelværelse, som jeg måske nogle gange skal. Det her, det er pisse perfekt. Og så behøver jeg ikke kæmpe store kamera med Elgato og strøm og alt muligt til. Den får strøm via USB-C, og så kan du slå det direkte til din laptop, din stationær computer og faktisk også en iPad Pro. Det er sygt. Noget, der også er fedt til alle jer, der laver content derude, og især fordi man kan lave mega nemme content fra telefonen af. Du kan faktisk også overføre via appen direkte fra kameraet og over til din telefon, så du kan gå i gang med at klippe lige med det samme. Jeg uploadede en reel TikTok forleden, hvor det var, at jeg pakkede den her ud, og jeg fortalte lidt om den. Og det der med den video, der er, det hele er klippet på en iPhone. Det er ikke fordi, det er den bedste form for klipning, men kan man finde ud af at klippe på en iPhone eller en iPad, jamen du kan få det direkte over på din telefon. Det er sgu også lidt smart. Noget, som også er røvcool, som jeg synes er game-changing, fordi det her kamera her, det er det perfekte, synes jeg, hvis du filmer selv. Fordi det, det kan gøre, det er, at det kan være din ekstra hånd på optagelsesdag. Hvis du nu er filmmaker, eller du er fotograf, eller lignende, du kan stille den her over et hjørne, eller du kan få den til at gøre lige præcis det, du vil. Fordi trykker jeg to gange på skærmen her, så vil kameraet simpelthen følge efter mig, uanset hvor jeg går. Så hvis jeg nu gerne vil lave en lille roomtour, hvor jeg for eksempel viser, at det her det er min nye tøjkollektion, som I for øvrigt kan købe ind på ntxclothing.dk. Vi kører gratis fragt lige nu. Ind og give den gas. En masse lækker tøj. Det kan også være, at jeg gerne vil herover, hvor mit fladskærms-tv er. Her der står mit LG OLED-tv, og her er der et skilt, som min gode viewer Freedom har lavet ud af sin egen hjemmelavede LED-dioder. Og så kan jeg simpelthen sætte mig i stolen igen. Hvis man lige går ud af frame, så er den lidt, så kokser den lidt. Det er utroligt cool. Det skal dog lige siges, lige nu virker det ikke på livestream, fordi at jeg tror, det trækker for meget CPU-kraft, at den skal sidde og detekte sådan noget inde i selve gamebuilden. Så den kan godt optage samtidig, men den kan ikke streame samtidig med, at du gør det her. Men det er sådan set også lige meget. Jeg tror, det er meget fedt at bruge til, når du laver video, frem for når du laver livestreams. På et tidspunkt, hvor jeg tror, at det her det bliver rigtig, rigtig fedt at så kunne gøre det her, det er, når det kommer til sådan noget som for eksempel, du skal skyde noget B-roll af en bil, der kører rundt. Fordi hvis du nu kan sætte den her på bagsiden af en anden bil, så kan den jo faktisk følge bilen, der er bagved, fordi ikke nok med, at den kan detekte ansigter. Så kan også detekte objekter. Jeg optog et skud foran min Tesla forleden, hvor det var, at jeg sagde, at den skulle fokusere direkte på Tesla-logoet, og der fungerede det ret fint. Så hvis du manøvrerer med det, og du har fokus på et eller andet bestemt, så burde det gerne virke. Og ellers,
Det kan kun blive bedre med software. Noget jeg også synes, der er vildt i så lille kamera her, det er, at den kan skyde 4K 120 fps. Vanvittigt. Det er nok ikke noget, de fleste kommer til at bruge, men jeg synes, det er fedt, det er der. Og jeg har så godt nok hørt, at det kommer til at overophede efter måske 5 minutters tid. Men skal du bruge et eller andet fedt slow-mo-skud i meget høj kvalitet, så kan den så også skyde det. Så man skal sørge for at købe det rigtige microSD-kort til den her, før det kan op til 120 fps i 4K. Sidst, men ikke mindst til alle videonørderne derude. Hvis du nu sidder og tænker, hey, kæft, man, jeg kan godt lige tænke mig lige tilføje det ekstra drys på, så har det kamera faktisk også noget, der hedder M-Log, som er DJI's svar på S-Log 3, tror jeg. Jeg ved ikke, om I kender Sony-kameraerne, men der kan man i hvert fald skyde i sådan et meget flat format, hvor det er, at det hele bare bliver gråt. Men du kan også i redigeringen tilføje rigtig meget farve, hvilket er rigtig cool. Det samme kan du her på. Jeg har godt nok ikke optaget videoen her i det, men det er muligt, og det kan bruges, og det er nok samme farveprotokol som sådan noget som deres droner og så videre bruger. Så det er nok det samme kamera, de har brugt der. All around er det her nok det mest komplette kamera, jeg nogensinde har fingrene i til omkring de 5.000 kroner. Det er fuldstændig absurd, når jeg går ud og køber et kamera til 7.500, hvor meget man får for pengene, når man køber det her. Jeg er normalt rigtig meget en Sony-mand, men det her, det gør bare, at jeg skal bede om noget DJI, og især når det kommer til de her små nogen, hvor det er, at du får det her stabilisering i, fordi det gør bare, at kvaliteten er så meget federe. Jeg er vildt imponeret over, hvor meget man får for pengene i sådan et lille kamera her, og jeg kan slet ikke vente med at komme ud og skyde en masse content. Jeg har allerede skudt en masse på det, men det er noget, der kommer i senere videoer. Så glæder jeg til at se den første video, der er optaget på det kamera her. Eller. We'll be right back.